2620, det er postnummeret til aftenens første talent. Og ved du ikke lige, hvad 2620 er for en postnummer, så kan jeg hjælpe dig så meget som det til Albertslund. Det er Københavns Vestegn, hvor der går en 16-årig dreng rundt og drømmer om stjernerne. Det jeg husker bedst fra audition, det var Lotte Julie. Du er hvad vi har ventet på! Det er så fedt! Jeg startede med at danse for 9 år siden. Det var min mor, der tilmeldte mig til dans op i det lokale center. Jeg synes, han havde en personlighed, og han havde en sikkerhed, og han havde en egenart, som nødvendigvis må føre ham et godt stykke af vejen. Hvor han ender, det må guderne vide. Min mor døde for kræft for 5 år siden, og det har været et stort tab for mig. Men det har virkelig givet mig mere lyst til at komme igennem, ikke bare gå under. Når jeg tænker på min mor, så tænker jeg på, at jeg skylder hende en masse. Jeg skylder hende at vise hende, at jeg har brugt det til noget. Og jeg har allerede vist hende nok, synes jeg. Der mangler bare den her lille ting, og det er, at jeg stiller op til det her og viser hende, at jeg er på tv, og jeg kan det her. Siden vi så om sidst, så er der over 250.000 mennesker, der har set ham på YouTube. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Niklas Stadon! Let's get to the real thing. Det var så sejt, det der. Godt gået. Super fedt. Du skal lige huske at lytte om for pusten. Du kan lige få vejret en hurtig gang. Julie, du er oppe af stolene nu. Ja, det har også været sidste gang, du så Niklas. Du er jo professionel i det her fag. Hvordan vil du vurdere Niklas? Du er så topprofessionel. Du har din fortolkning af musikken, den måde du danser på. Du er jo skuespiller, du har det hele. Jeg bliver rørt hver gang, og du er en stjerne. Det er det, du er, og du skal være med i finalen. Det skal du, for du har så meget at byde på. Tillykke med det. Rigtig stolt af dig. Peter Aalbæk, hvad siger du? Niklas, det er forfærdeligt trist, at din mor er død af kræft. Det er det. Men det giver dig ikke nogen som helst fortrin i det her program. Det ved du. Når det er sagt, så er jeg fuldstændig vild med det, du laver. Det må jeg sige. Ja. Jamen, hør her. Du fortæller jo historier
og som søde, henrivende Julie, som sidder ved siden af mig, siger, du fortæller jo historier, mand, ikke? Det er jo ikke bare spjæt og åndssvage attityder til et eller andet led hip-hop-rytme. Det er jo historiefortælling. Det rører jo en, det griber en, det er fantastisk, det traver en igennem på ganske få minutter et stort følelsesmæssigt register. Det er stor kunstmester. Sådan. Jeg vil ønske, at jeg kunne kalde dig smuk og henrivende, Martin. Det gør jeg ikke. Men jeg skal høre, hvad du mener om Niklas. En skam. Lad mig tage et større vy og sige, sidste gang, første semifinale, sendte vi robotdrengene videre velfortjent. En type dans, der skilte sig ud fra mainstreamen. Jeg vil sige det samme med dig. Du bevæger dig i et område, der er originalt, der undgår de sædvanlige klichéer. Og for at holde det meget kort, hvis man kunne få dig som firehjulstrækker, vil jeg købe en på stedet. Sådan. Tak. Niklas, vi bliver nødt til at høre dig. Det var nogle meget positive ord for, en gang skyld næsten alle 3 dommer, ikke? Hvad siger du? Jamen, jeg er godt tilfreds med kommentarerne, og det var ikke, hvad jeg havde forventet, men jeg havde håbet meget på det. Mange tak, Julie. Tak. Har du lyst til at sende Niklas videre i finalen i Talent 2008, så tag din mobiltelefon frem og skriv Talent 1 og send den til 1212. Så kan det være, at det er ham, vi oplever i finalen. Giv en stor hånd til Niklas!